Kender du det? Det er bare sådan en dårlig dag. Det er bare ikke din dag. Vi har alle sammen prøvet det. Det er bare ikke sjovt. Livet føles ikke mere værd. Men græd ikke mere. Hjælpen er på vej. Så prøv! Happy Face! Med Happy Face er du garanteret et smil hver dag. Happy Face! Happy Face! Happy Face! Don't worry. Be happy. Jeg ved ikke, at det filmer. Ja, godt. Så står man. Nej, nej. Nej. Nej, jeg skal ikke græde. Nej,